Lige en opfølgende video på den video, jeg tidligere har lavet, angående det her med at udregne, hvor meget ladebehov man har. Så fandt jeg ud af, at der var nogen, der kunne noget smartere, end jeg kunne, og så har jeg lige opdateret min app, og også lavet lidt om på mine egne indstillinger, fordi det synes jeg passer lidt bedre til mig. Nu kalder jeg den 90% af state of charge, så der er den oplader sig til 90% nu min. Men jeg kan lige vise jer, hvordan den fungerer. Den fungerer lidt på samme måde. Man kommer hjem, og man indtaster, hvor meget ens state of charge er på, så lad os sige 25. Så siger jeg OK, og så laver den en lille ting her, og så skriver den OK. Den er blevet sat til 53 over i Clever-appen. Så når jeg nu går ind i Clever-appen, så har den selv sat tallet ind, så jeg er fri for at skal gå og gøre det over i Clever-appen. Det er jo fucking smart, må man bare sige. Så er der nogen, der gerne vil have den udregning, og det viser jeg også lige om et øjeblik. Men jeg laver nok et link nede i beskrivelsen, hvor man kan downloade den, men der går altså lige 24 timer, før jeg kan gøre det. Det er noget, man skal verificere, hvis det er link uden for YouTube. Men ellers så kig ned i beskrivelsen, fordi så bør der på den her video her ligge et link, så man kan downloade den, uden at skulle lave den selv. Men nu viser jeg den lige alligevel for en sikkerhedsnåls skyld. Den ligger her oppe i hjørnet, og den kommer til at se sådan her ud. Så jeg har bare sagt 90% vil jeg gerne have den lavet op til i stedet for 80. Og så det der med, at den skal spørge mig, som jeg viste i den anden video. Og så resultatberegning, og jeg har sat til 82 i stedet for 77, fordi så giver den lige det 5 ekstra, hvis det er, at den står og bruger lidt strøm i løbet af natten og så videre. Så det vil jeg også gerne have. Og så det her med den dividerer med 100. Og så kommer den ned, og så fik jeg lige et tip om det her med at afrunde, og det havde jeg rent faktisk allerede lavet, men at man afrunder tallet, så det bliver et helt tal. Og det ved jeg ikke af en eller anden årsag, så skal man gøre det 2 gange. Du må ikke lige spørge, hvorfor. Og til sidst, så kan man indsætte en funktion fra Clever, der ser sådan ud nede i bunden her. Det her med Samsø var 11, det kommer automatisk ind, det er ikke noget, I skal tænke på, men det der med ladebehov, det skal man selv lige ind og have defineret. Men den skal altså se sådan her ud, så nu kører den lige op igen. Og lige ned igen. Og så kan I nok selv lave den, men altså eventuelt vink på det link, som der ligger i beskrivelsen. Det skulle meget gerne komme i morgen. Tak.